Jamen, velkommen tilbage her på kanalen IT med IT, hvor vi tager forskellige IT-emner op for at gøre det langt mere forståeligt, så man også kan lære noget om, hvordan computeren fungerer. I dag er vi kommet til det 5. område, som vi behandler på Data- og kommunikationsuddannelsens grundforløb ved EUC Nordvest, hvor jeg til daglig underviser. Hvad er det for nogle emner, vi skal se på? Ja, vi kan se blandt andet en hel masse ting af dem her på vores lille slide, men vi skal se på rigtig mange forskellige emner. Vi skal se på noget med LAN og WAN og WLAN og VLAN og stjernetopologi og busteknologi og masser af andre ting. Nogle af alle de der nørde betegnelser, der rent faktisk findes inden for computerverdenen, vil vi kigge på og se på, hvad er det egentlig, der ligger bagved dem. Så hvis ikke allerede du har husket det, så er det nu, du har chancen. Abonner på kanalen, klik and subscribe, så du også kan få gode IT-fif i fremtiden. Men lad os kaste os over det. Fordi det, vi skal se på, er forskellige begreber inden for vores netværk. Og grunden til, at du som elev her ved EUC Nordvest skal bruge det her til noget, ja, det er jo netop fordi, at det er begreber, som du vil møde i din hverdag rigtig mange steder. Derfor så vil vi se på nogle af de her begreber. Den første, LAN, Local Area Network, et lokalt område netværk, hvis vi sådan skal oversætte den skridt for skridt. Det er en netværksinfrastruktur, der giver adgang til brugere og slutapparater, det vil altså sige en PC, en printer og alt muligt, der bliver koblet på, i et lille geografisk område. Det kunne være en virksomhed, et lille hjem, mindre netværk, noget der ejes af og administreres af en individuel person eller af en IT-afdeling. Og det ser vi typisk i de private hjem. Vi ser det i virksomheder på en given adresse. Vi kan også illustrere det på den her måde. Vi kan se her, at der er 4 PC'er, der rent faktisk har adgang til hinanden. Et lokalt område netværk. Og det næste, vi skal se på, er et WAN. Og hvorfor skal vi vide noget om det? Fordi vi bruger det. Du bruger det lige nu, fordi du er gået på nettet og ser en film. Det står for Wide Area Network. Altså et bredt område netværk. Altså det er spredt ud over en større geografisk afstand. Og det kan vi også se her i eksemplet. Vi har faktisk 2 lokalnetværk, altså 2 af de LANs, vi havde før. Vi har det ene LAN, det sidder her. Og så har vi et LAN mere, der sidder hernede. Men vi kan se her imellem, der er der altså et WAN-link. Så til sammen så udgør de her 2 et meget lille WAN. Fordi det er typisk ikke sådan, vi forstår et WAN. Typisk så tænker vi, at et WAN det er det, der er koblet op til internettet, og det er vores internetudbyders eller vores ISP's forbindelse. For 10-20 år siden, ja det er lang tid i computerverdenen, der kunne det se ud på den her måde. Vi havde nogle forskellige hjemmearbejdspladser, og så havde vi noget, der hedder ISDN-forbindelser ind til en remote access server på et lokalt netværk. Og på et tidspunkt var der faktisk også noget, der hed frame relay. Vi kan se her, at hastigheden på det var ikke særlig høj. Det var 0,5 megabits, altså 512 kilobits, så det var rimelig sløvt. Så hvad var det, de der ISDN'er, det var for noget? Ja, typisk så var det kanaler af 24.000 bits per sekund, der kunne overføres. Vores ISDN-forbindelse, de så at sige foretog et opkald, altså lidt ligesom når vi tager røret og ringer op til en i den anden ende, jamen så tog de rent faktisk også så at sige røret og ringede til en anden computer i den anden ende. Grunden til, at vi kalder det ISDN2-forbindelser, det er, at vi bundler 2 kanaler, og dermed så får vi 128 kilobits per sekund i stedet for. Det her det kaldes circuit switching, altså på samme måde som et almindeligt opkald. Og typisk så vi ISDN2 og ISDN30 i virksomhederne, men i dag ja, der kæmper virksomhederne for at komme væk fra ISDN, for det er faktisk på vej til at blive lukket som noget helt nyt. Og så er der den type, som jeg snakkede om, der hed frame relay, der blev drevet af TDC i tidernes morgen.
den ser vi faktisk stort set overhovedet ikke længere. Derudover er der selvfølgelig en del andre, men dem vil vi ikke kigge på lige nu. Hvis vi nu kigger på sådan en WAN-forbindelse, ja, så møder vi et nyt begreb igen, der hedder OSI, eller OSI, Open System Interconnection model. Det er sådan en lavdelt model, som fortæller, hvordan er det rent faktisk, at de her data de flyder igennem fra den applikation, vi bruger, hele vejen ud på netværkskortet, over på den anden computer og op igen. Og hvis vi kigger på sådan en WAN-forbindelse, jamen så bruger den typisk lag 1, 2 og 3. Og hvis vi kigger helt herude på afdelingen herude, jamen så kan vi se, at der står 10 base T. Det er altså at sige et Ethernet-kabel, der kører 10 megabits. Oven på det, så har det en standard, der hedder 802.3. Det er en IEEE-standard i forhold til kommunikationen. Og op på lag 3, der har vi så en IP-kommunikation. Det har vi over til vores router. Men den har så en anden forbindelse, når vi kommer herud. Her kan vi altså se, at den har en V35-forbindelse. Det er en speciel CL-type forbindelse. Så har den en PPP-forbindelse, som er point-to-point protocols, som bliver brugt til at forbinde LANs typisk ud til service providers, altså til vores internetudbydere. Og jeg skal lige se her, om der var mere, vi skulle have med. V35, jo, det er typisk sådan en model, hvor vi gør brug af nogle gamle modemer, som vi slet heller ikke bruger i dag. Godt. Så vores WAN opererer typisk på OSI lag 1, 2 og 3. Og det var dem, vi havde der, yes. Hvis vi kigger på den her anden illustration, ja, der har vi en host ude ved virksomheden. Og her kan vi se, der har vi altså sådan et gammeldags 56K modem. Og det er fordi, det kunne køre en hastighed af maks 56.000 bits per sekund. Jamen, vi har et RS232 interface, altså et CL-interface mellem vores computer og modemet. Men vores modem, ja, det har sådan typisk en fysisk forbindelse over til modem i den anden ende. Og det foregår så via vores almindelige telefonnetværk, hvor vi så bruger POTS eller Plain Old Telephone System, og ovenpå det skaber vi så en point-to-point forbindelse, og ovenpå det har vi så vores IP. POTS og PST er næsten det samme. Men modemet herude, ja, det er, hvad vi også betegner som et 56K modem, netop på grund af dens hastighed. Hvad er det så for nogle metoder, vi har til rent faktisk at overføre det her data? Ja, vi har en synkron metode, det vil sige, at data de bliver bare sendt i en uendelig strøm, uden naturlig start og slut. Det gør man for eksempel brug af med RS232 CL-interfacet. Og så har vi synkron, hvor data de afsendes i typisk afgrænsede klumper. Det kunne for eksempel være en Ethernet-pakke. Og her har vi blandt andet det her med, når den er asynkron, ja, så anvender den noget, den kalder byte stuffing. Og byte stuffing, det er en metode, hvor man indsætter et specielt mønster af bits, for at sige, at nu starter beskeden, nu slutter beskeden rent faktisk. Så det er en måde at lave den der naturlige afslutning, start og slut på, uden at vi egentlig har en naturlig start og slut. Men ved at sætte de her bits ind først i pakken og sidst i pakken, så får vi på den måde skabt det, der er nødvendigt for, at vi rent faktisk kan se, hvordan det fungerer. Hvordan ser din egen ADSL-forbindelse ud? Er det sådan en, du bruger lige nu? Prøv at se hernede. Det er faktisk sådan, den ser ud. Du har din computer derhjemme. Ja, den kører måske 10 base T, og det er godt nok ikke i dag. Nu kører den nok 100 base T. Ovenpå det har vi vores Ethernet-protokol, og ovenpå det igen har vi vores IP-protokol.
Det har vi over til vores DSL-modem, og DSL står for Digital Subscriber Line. Så det er altså en digital linje, vi har ind til vores DSLAM, som er vores telefoncentral. Ja, faktisk så vil alt det her, det er faktisk det, der er inde på telefoncentralen, og som er teleudbydernes ansvar. Så på den måde kan vi via en ADSL-forbindelse rent faktisk få informationer og en opkobling. Men efter ADSL, ja, så kom VDSL. Og VDSL, Very High Bitrate Digital Subscriber Line. Ja, for den er op til 16 gange hurtigere end ADSL. Og ja, du kan selv finde på den her hjemmeside, jeg har fundet på nettet, hvor du kan læse noget mere om dem. Men hastigheden på de her VDSL-forbindelser, ja, det afhænger mange gange af afstanden til den nærmeste DSLAM-boks, altså også kaldet en central. Og det er ligesom et citat fra Bille Bredbånd, jeg har fundet. Eksempel fra de gode gamle dage med ADSL. Ja, så havde vi jo vores kunde, hvor vi havde en SOHO-router, altså en Small Office, Home Office router. Vi havde vores ADSL-modem, og så havde vi det her skillefilter, som egentlig bare sådan en lille plastikkasse, hvor vi sætter 2 stik ind i, men det kan være med til at filtrere internetsignalet ud og holde telefonsignalet adskilt fra hinanden. Og det er så forbindelse ud til den her Public Switched Telephone Network. Og der har vi så det her teleudbyder, som vi også kan se på illustrationen her. Hastigheden den er typisk asymmetrisk, det vil sige, at vi har typisk en større download-hastighed, end vi har en upload-hastighed. Og hastigheden den afhænger altså også af kvaliteten af de ledninger, der er i jorden, og også længden af den linje, vi kører over, altså afstanden fra vores hjem og til den nærmeste DSLAM eller nærmeste central. Men hvis vi så bevæger os tilbage ind på vores lokale netværk, hvad er det så for nogle netværkstyper, vi rent faktisk har og har haft? Jamen altså, hvis vi kigger på det, vi havde LAN. Det var et meget lille geografisk område, og så havde vi WAN, der var det kæmpe store. Og lige mellem de to, ja, der har vi for eksempel vores MAN, som er et Metropolitan Area Network. Altså, det er en netværkstype, der spænder over et fysisk område, der er noget større end et LAN, men det er mindre end et WAN. Og det kunne typisk være et by, og Metropolitan, ja, det er jo en oversættelse af en stor by. Det drives typisk af en enkelt enhed, såsom en stor organisation. Og det kunne for eksempel være et firma, der har afdelinger i flere forskellige byer. Så har vi vores wireless LAN, altså vores WLAN, og det svarer egentlig blot til vores trådløse netværk, som vi bruger hver dag. Forskellen mellem LAN og WLAN. Ja, nu begynder begreberne at jonglere i hovedet på os. Men det der W, det er det, vi skal huske på. Det er nemlig transmissionsmængde. Altså, hvad er det for nogle typer, vi sender signalet over? Og på vores WLAN, ja, der er det jo netop trådløst. Hvorimod på LAN, ja, der er det kablet. Lad os prøve at se på en netværkstegning, vi har her. Her kan vi netop se, at vi har kun et enkelt kabel her, der går fra vores access point over i vores router. Resten, ja, det er de her stiplede linjer, og det er fordi, det er trådløst. Så her har vi altså et trådløst netværk, et WLAN, hvorimod herover, ja, der er det alt sammen kabler, der er forbundet router ud til switch og ud til enhederne. Det er et LAN. Og så herude, ja, der vil vi jo så have vores WAN, som ligger ud af mod internettet. Typisk vores internetudbyder. En anden type, som du også vil møde, ja, det er et storage area network, som har at gøre med, hvordan kan vi rent faktisk få noget storage, altså noget diskplads på vores netværk, som vi kan gøre brug af. Men lad os nu se på, hvad er det for nogle egenskaber, et godt netværk skal have.
For det første, så skal vi have noget fejltolerance. Altså, hvad sker der, hvis der opstår en fejl i for eksempel vores switch? Det kunne være strømforsyningen, der brænder af. Jamen, kan vi tåle det, eller holder switchen op med at virke? Ja, det kunne jo være, at vi rent faktisk satte en ekstra strømforsyning i, eller vi satte 2 ruter op. Altså, vi har mulighed for rent faktisk at tillade, at der opstår en fejl. Den anden er skalerbarhed. Kan vi udvide netværket bare sådan lige, eller er det fuldstændig umuligt? Og sikkerhed, ja, det skal forstås meget bredt, og det kommer vi tilbage til. Og så vores quality of service, altså muligheden for at have telefoni og videokonference over vores netværk. Men lad os se på dem en af gangen. Allerførst vores fejltolerance. Og hvis vi starter med at kigge på, at vi har en forbindelse udefra. Vi har en router. Det kan da være, at vi har 2 forbindelser udefra. Og de her 2 router, de snakker så sammen med 2 switcher hernede. Jeg er ikke så god til at tegne med en mus, kan jeg godt mærke. Men de er i hvert fald firkantede. Jamen hvis vi kun havde én forbindelse, og vi har vores PC hernede. Nu skriver jeg bare lige P hernede, så vi kan se, det er vores PC. Jamen hvad sker der reelt, hvis den her linje forsvinder nu? Ja, så er der ingen internetadgang, vel? Men hvad nu, hvis vi rent faktisk kobler den op til en router mere? Så switchen får altså noget intelligens, så den kan sige, okay, den linje der, den er gået ned. Ikke noget problem, jeg tager bare den her linje, og så kommer jeg ud på netværket alligevel. Hvad så, hvis vi bygger ud og siger, at vi har altså en PC mere, der sidder herover? Ja, den har også en switch, og hvis den så kun er koblet op til den her ene router, ja, hvis det her kabel, det forsvinder forbindelsen. Der er ingen fejltolerance. Tager vi derimod og sætter vores switch til den anden router heroppe også, ja, så selvom kablet her det forsvinder, altså forbindelsen den går i stykker, ja, så kan den jo stadigvæk komme den anden vej ud. Men hvad så hvis switchen den går i stykker? Ja, det er jo et single point of failure. Og det vil vi opleve nogle gange, at vi ikke kan gardere os imod, netop fordi, at jeg skal jo tilslutte min PC til et eller andet. Det andet, det er skalerbarhed. Og igen, hvis vi tænker, at vi har en internetforbindelse, der kommer ind i en router, der kommer ned i en switch her. Og den her switch, den har 4 stik. Så det vil sige, at den har plads til 3 enheder plus sit uplink. Så skriver vi lige switch på her. Og et R på heroppe. Routeren heroppe har kun 2 stik. Så forestil dig, at nu kommer chefen og siger, ved du hvad, vi skal lige have en afdeling mere på. Og den skal på herover, og der skal faktisk være 20 enheder på. Og en switch, men jeg har ikke flere pladser heroppe. Så mit netværk var ikke skalerbart. Havde jeg derimod valgt en router, hvor jeg havde lidt ekstra plads i, altså nogle ekstra stik, jamen så var mit netværk skalerbart, fordi så ville jeg kunne sætte en ekstra switch til, og på den måde udvide mit netværk. Jamen var den her switch skalerbar? Nej, for den havde jo kun 4 stik. Jeg har helt sikkert sparet nogle penge også, men den er ikke skalerbar, så jeg kan ikke sætte en ny PC til, for der er ikke flere stik. I stedet så skal jeg ud og slette den PC eller switch, og derimod så købe en ny switch, som har ekstra stik. Så på den måde er det hele tiden en afvejning af, hvor meget skal jeg købe ekstra i forhold til at ønske om at være skalerbar. Og quality of service, jamen det er jo det her med, at vi kan tilslutte vores IP-telefoni eller vores videokonference, og så på den måde stadigvæk have en god kvalitet, fordi den prioriterer trafikken i vores netværk. Sikkerhed, det gælder både til login, altså til de forskellige enheder. Det kunne være login til vores switch eller router, men det kunne også være vores fysiske sikkerhed. Jamen, hvem har adgang til det sted, hvor vores switch rent faktisk står. Så er vi kommet til et andet begreb, der hedder Bring Your Own Device. Og det går reelt ud på, at man som slutbruger har mulighed for at tage ens eget udstyr med ind i virksomheden eller i skolen og tilgå virksomhed eller skoleinformationerne, men ved hjælp af sin egen enhed i stedet for den enhed, som vores virksomhed eller skole stiller til rådighed.
Nå, det er blevet tid til en kop kaffe igen, inden vi skal snakke cloud. Hvad har vi af cloud-muligheder? Cloud, ja, det betyder jo sky. Så det er altså noget, vi lægger op i skyen, altså ud til en anden virksomhed, som har nogle kæmpe store server. Vi forstår det som et sky, men det er reelt bare på nogle andre server et andet sted. Vi har vores private cloud. Det vil sige, at det er kun os, der har adgang til de her server ude ved vores cloud provider. Så har vi en hybrid cloud. Den vil jeg godt lige vente lidt med. Fordi så har vi vores public cloud. Det vil altså sige, man kan også næsten høre ud af begrebet, at det er noget, alle har adgang til, så vi har mulighed for rent faktisk at få adgang til det. Og det kunne for eksempel være Office 365. Men når man begynder at blande vores private cloud med public cloud, ja, så får vi den her hybride, altså den her mellemting mellem de to. Hvad sker der i Danmark i forhold til clouden? Er der nogle clouds på vej? Ja, der er 2 artikler her omkring clouds, og især den nederste hernede, som er fra Hanstholm, som ikke er ret langt fra, hvor jeg bor. Jamen, der gjorde de faktisk det sidste år, at de etablerede en temmelig stor fiber, der gik i land i Hanstholm, som på den måde giver en god infrastruktur i forhold til clouden. Og hvis vi kigger længere ned i landet, ja, så kan vi jo ned omkring Tjele, der har Apple jo sit datacenter. Ned omkring Fredericia er der også ved at blive bygget et datacenter. Så jo, clouden er bestemt også i Danmark. Vi har vores smarte hjem, sådan meget groft. Det kan være, at du har sådan en af de her nymodens Philips Hue pærer, hvor du på din telefon kan slukke og tænde dem, ligesom du ønsker det. Det kan være, at du har IHC, som sidder ude i eltavlen, og som gør, at man kan styre lyset i huset på en anden smart måde. Har du måske Verisure, altså de her privatalarmer, som snakker med skyen også. Og måske gør du brug af det, der hedder Powerlines, hvor vi rent faktisk udnytter de elkabler, vi har i huset, til på den måde at skabe en netværksforbindelse. Hvilke trusler er der reelt mod vores netværk? Ja, vi har nogle interne trusler, og det vil sige, det kunne være en medarbejder, der har modtaget en af de her phishing mails, hvor man skal trykke på et eller andet, og så er der ikke adgang til det, man tror. Det kunne være, at man lige deler sin adgangskode med kollegaen, fordi at man skal holde ferie. Det kan også være, at man går fra sin PC uden at låse den, så alle og enhver bare har adgang til det, der sker på PC'en. Og eksternt, ja, det kan det være det her DDoS-angreb, altså et Distributed Denial of Service-angreb. Det kan være hacker eller lidt sådan virusangreb udefra. Så alt sammen nogle ting, der er med til at give os et billede af, hvor vigtigt det er, at vi beskytter vores netværk. Hvordan kan vi så beskytte det? Ja, vi kan selvfølgelig beskytte det ved at installere noget antivirus. Vi kan beskytte det ved at lave nogle fejler her, eller nogle regler her i vores firewall, som fortæller, hvad der må komme igennem til vores netværk, og hvad der ikke må komme igennem. Det kunne også være nogle access control lists, der fortæller lidt om, hvem må have adgang til hvad på vores netværk. Og så de her IPS-systemer, hvor den kigger på de her pakker, der kommer igennem og siger, den her pakke, den ser mistænkelig ud, og på den måde så lukker det ned for trafikken, og så kan man på den måde undgå at få lagt sit netværk ned. Og nogen mener også, at VPN-forbindelser kan være med til at beskytte vores netværk. Det kræver en noget længere forklaring. Og jeg tager det gerne med, især hvis du er en af eleverne. Så lad os tage den i klassen, men ikke her. Fordi det er en lang forklaring. Nå, netværksoperativsystemer er det næste område. Netværksoperativsystemer er Windows server. Er det et netværksoperativsystem? Det korte svar, det er måske. Men et netværksoperativsystem, det gør det muligt for en enhedshardware at fungere og give en brugergrænsefladen til brugere at interagere på. Og Cisco enheder, ja, de bruger netværksoperativsystemet
Cisco IOS på deres router og på deres switche. Cisco IOS, ja, det er kommandobaseret i modsætning til Windows, som er grafisk baseret. Hvis vi så bevæger os over på vores netværk igen og ser på, hvordan kan jeg fysisk sætte mit netværk sammen. Og her vil vi starte med at kigge på nogle forskellige forbindelsestyper, altså når vi skal have to enheder til at snakke sammen. Point-to-point, ja, det er når hver maskine kommunikerer direkte med kun én anden maskine på sin forbindelse. Og de forbindelser, vi ser her, har alle eksempler på point-to-point-forbindelser. Og der foregår altid direkte kommunikation mellem to computere. Derfor er der ikke problemer med at finde hinanden. Men en enkelt computer eller en enhed kan godt have en eller flere point-to-point-forbindelser. Den næste, det er en point-to-multipoint. Det vil altså sige, at hver maskine kommunikerer direkte med alle de andre via et fælles medium eller et fælles netværk, og derfor så har vi brug for noget adressering for at fortælle, hvad for en af de her enheder vil jeg rent faktisk have fat i. Den næste type sammenkobling er stjernetopologi, og måske den vi kender allerbedst, hvor vi har en switch i midten, og så vil alle ting være forbundet ud fra den. Det kan være en switch eller en hub. Hvad med ringtopologien? Ja, det er, at maskinerne de sender til hinanden envejs, som vi har illustreret her. A sender til B, som sender videre til C, som sender videre til D, og D sender videre til A, og så videre. En busteknologi minder til forveksling om den, men det er egentlig en multipoint forbindelse, hvor jeg på min bus her rent faktisk har mulighed for at sende det til hinanden. Yes. Er der så forskel på fysiske og logiske forbindelser? Ja, et netværks logiske topologi, det fortæller om, hvordan maskinerne kommunikerer med nettet eller transmissionsmediet. Men netværkets fysiske topologi, som vi lige har set, ja, det fortæller noget om, hvordan maskinerne på netværket rent fysisk er koblet sammen. Og det er vigtigt at holde de her to adskilt, for det er ikke altid det samme. Men når vi har de her multipoint-forbindelser, hvordan håndterer vi så rent faktisk fejl? Fordi hvis flere computere i et netværk med busteknologien sender data samtidig, så kan det jo resultere i, at de her to datapakker, de kører sammen og går i stykker. Og mange kollisioner, ja, det kan resultere i, at vores netværk opleves som langsomt. Og for at undgå det, så har man indført en metode, der kaldes CSMA-CD. Og lad os lidt se på, hvad CSMA-CD er. CS, det står for Carrier Sense. Det vil altså sige, at vi lytter først på netværket, om der er fri, før vi begynder at sende. MA betyder, at vi er flere enheder, multiple access, at det er en busteknologi. Collision detection, ja, det betyder, at vores enhed kan lytte, om der er sket en kollision af pakken med et andet netværk. Og med det, så kommer vi videre til næste emne, som du må se videre i den næste video.